Hvad er det for en fødevare, du laver? Svinekød. Er du ansat, eller er du... Du ejer. Du driver selv en svinegård. Hvor mange grise har du, hvis du må være så fri? Det er jo 10. Slagtesvin, ja. Hvad koster det per gris at lave den? Ja. Og hvad underskud har du per gris? Det har jeg ikke regnet på. Nå, det er en meget god idé. Jeg hørte bare, at grise, de kostede 140 kroner at lave fra svineproducenterne i gennemsnit. Det er faktisk ikke. Det stod i landsbladet på nettet. Jeg har jo fået 500 kroner bare. Hvad tjente du sidste år? Eller tjente du noget? Ingen skid. Altså, skulle du hen og låne penge for at holde kørende? Jeg kunne lige få det til at gå rundt. Det gik stort fedt rundt nu. Ja. Det var sådan en fremgang i forhold til året før, ikke? Ja. Nu skulle vi bare have et par fremgange, så er vi ved. Hvordan fanden vil du have, at vi andre skal tro på, at I nogensinde kan betale 360 milliarder kroner igen? Det vil jeg ikke. Det vil du heller ikke. Nej. Det kan I ikke.